Hej alle sammen, og velkommen tilbage til I Havn med Kim. For jer så er det en ny uge for mig, så er det stadigvæk den 15. Hvad hedder det? Juli, ligesom det var i sidste uges afsnit. Jeg har begyndt at lave film lidt nu. Og hvad vi skal, det kan I høre efter introen. I Havn med Kim, sæson 4. Jeg gik simpelthen ind til min far og sagde, at jeg skal have nogle søm, og så viste jeg ham det der. Og så spurgte jeg ham, om det så, eller så sagde jeg, at det skulle enten være i dag, eller så skulle det være lørdag eller søndag. Og så sagde han, jamen vi kunne godt køre ind med det samme. Så vi kører simpelthen ind og handler ind i Odder. Muldvarpen er fundet frem. Og jeg har lige fået en idé. Vi skal lige se på, hvad sådan noget travolie koster. Det kunne måske være en god idé at give dem noget træbeskyttelse, hvis det er til at komme i nærheden af, at jeg får penge. Fordi så laver vi simpelthen sådan en rigtig fin kurv. Gør så meget ud af den som muligt. Og så skal den. Det er nogen, der fløjte mig også op. Men ja, det der vil vi køre ind nu. Der kommer nok en lille timelapse bare derind. Så når vi kommer tilbage, så er det lige hurtigt vist, hvad vi har købt. Og ja, jeg har købt. Og bagefter, så går der lige nogle dage, inden jeg filmer igen. Måske i weekenden, på det, eller på et andet tidspunkt. Men det bliver i hvert fald ikke lige efter. Men ja, vi smutter til Odder. Så er vi tilbage fra hjem og fix, og der er travolie her, og der er søm. Så er jeg simpelthen klar til at kan fortsætte næste del af projektet. Ja, sømmene de er nok for lange, men så må vi jo skære til med vindklipperne. Godmorgen, så er det en ny dag i haven, og vi skal til at i gang igen. Det er lørdag den 18. og vi skal have fortsat, hvor vi gjorde sidste gang. Så meget som muligt. Jeg er dog kommet i tanke om, at vi kan så ikke gøre det helt færdigt. Vi kan heller ikke lave hullerne til, hvad hedder det, det sidder lidt kurven i dag, fordi at det der olie der, det skal nok have lov til at tørre. Men noget, der skal gøres færdigt i dag, det er, at vi har noget unfinished business med det, der gav mig det mærke i panden. Så vi skal simpelthen ind og have sat det bræde på først, og det gør vi som det første, som sagt. Og har taget et våben med, der gør, at jeg ikke får den i hovedet den her gang, lige meget hvad den er. Dumt, men ja, så slipper vi det for i hvert fald at få den i hovedet, men jeg skal lige have hentet brættet. Jeg har slået sømmene i. Ja, så har jeg fået sømmet den på, eller i hvert fald sømmet den på, så Martin, det du kan, fordi hold nu fast, hvor er det her tre pokkers, altså selve bordpladen, den er pokkers hård, og jeg forstår simpelthen ikke, hvorfor en i pokker laver man ting så i så hårdt træ, altså det kan jo ikke give mening, altså fuldstændig fucked up. Men nu sidder den der i hvert fald. Og jeg har bare båret sømmen ind, fordi at, jeg tænkte, det var nok dumt at fjerne dem helt. Fordi så er der ligesom ikke rigtig noget, der holder imod, så kan den bare falde ned. Så det var lige sådan, det blev. Men vi er jo ikke færdige med at hamre, fordi vi skal ud og have sat sømmene fast på basketballpladerne. Så skal den slibes. Når vi har slibet den, så skal vi have... Nej, der går sømmene sgu nok igennem, så når vi har slibet den, eller når vi har... Når vi har sømmet dem på, så skal vi skære bunden af sømmene, og så skal vi klippe den. Og når vi så har gjort det, så skal den have første omgang olie, for jeg regner med, at den skal have flere. Jeg har ikke lige fået læst på hvad hedder det, kassen derude nu. Pladerne her, jeg drejer lige kameraet ned her lige lidt. Jeg har lige læst, at den skal have to gange, så er det optimalt. Og den skal sådan set ind i tørre i 24 timer mellem de her to gange. Så det bliver noget med, at når vi lige har sømmet alt det her fast, så rykker vi hele opsætningen ned i garagen. Så maler jeg dernede, og så lader vi det lige gå 24 timer, så kan vi male det sidste i den næste, måske. Vi skal have banket søm i den her, og det bliver til en timelapse, sådan at I ikke skal høre på banke-banke-banke-lydene. Så den er så selvfølgelig ikke helt lige, kan jeg godt se hernede, men det går nok. Det vi så skal nu, det er, at jeg lige skal have alle de her søm ud, I kan se, der stikker her. Det bruger vi vinkelsliberen til. Så skal vi have pudset den. Det bruger vi trekantsliberen til, regner jeg med.
Og så skal vi ned og have malet forsiden i hvert fald nede i, nede i garagen. Bagsiden skal måske have en tur, men jeg ved ikke rigtig lige, fordi jeg kan jo faktisk egentlig blive nødt til at pille de her af. Men det er ikke lige nu, tænker jeg ikke. Så fik vi det klaret, så er alle sømmene skåret ud, og som I kunne se, så tog jeg en beslutning på meget hurtig vis. Jeg har nemlig fået fjernet alle sømmene. Så det vi skal nu, det er, nu skal vi vende pladen om, jeg skal lige fjerne alle sømmene. De skal lige ligge og køle ned, for de er garanteret varme. Så skal vi lige have vendt den om, og så skal vi i gang med, med trekantsliberen lige og, og slibe forsiden, sådan, så den, sådan, så den ikke er splinter af den. Jeg fik lige nogle splinter i dengang, at jeg er sådan, hvor jeg blev den, for jeg skulle til at sømme. Så det skal vi lige have gjort, når jeg lige har fået fjernet alle de her brandvarme søm. Hvor fint. Nu er der næsten, jeg har så kommet til at lige at flække noget op her, men det har jeg også gjort glat. Og så har jeg fundet ud af, at pladerne hvis ikke var lige i det høje, så, eller lige tykke hedder det, så den plade jeg ligesom var nede hen sidst, den var lige lidt tykkere end de andre, men det går nok, hvis bare den bliver øverst eller nederst. Nu kan vi lige se, det tror måske den skal være øverst, fordi jeg, eller nederst, det jeg tænker. Den er nok et lidt større problem end den der for bolden og sådan noget. Men nu er den her så smooth, som den nu kan blive, og så vil jeg rykke hele operationen ned i garagen, hvor vi lige maler med det første lag. Der ligger pladen, der ligger penslerne, og her har vi simpelthen olien. Og der er blevet røget rundt, det står der på siden, at man skal. Så jeg begynder at påføre den på den her plade her. Og så må vi lige se, hvad det er en penslerne, jeg bruger. Jeg håber på, at jeg kan tage den store, men ellers så må jeg tage en af de små. Det skal jo gøres ordentligt, tænker jeg. Så, og det er klar olie, så man kommer ikke rigtig til at kunne se det sådan rigtigt, når det tørrer. Men ja, jeg er gået i gang, og det bliver også til en timelapse, tænker jeg. Så har den fået en omgang. Jeg vil gå op og har gjort en ting mere, så lige gå op og få fundet noget vand til, til dem der. Men det tænker jeg ikke rigtigt, I behøver at se. Og det næste skal, det tænker jeg, har I set så mange gange. Jeg tænker, at jeg lige vil give stikkermusen en tur. Så jeg giver lige stikkermusen en tur, og så går jeg ned og henter noget vand til det der. Eller op og henter noget vand til det der. Men det gør jeg bare off-cam, så jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Jeg håber, at I med igen næste uge, hvor der kommer en ny video herfra. I Haven med Kim, jeg ved ikke lige, hvordan overledes projektet er der. Det kommer lige an på, hvor langt jeg er nået med de der. Fordi det skal så 4 dage. For det skal jeg have 2 gange på hver side, tænker jeg. Så der går lige noget tid. Og det tænker jeg ikke, I skal se mere af. Så hvem ved, måske næste gang I ser den. Nej, næste gang I ser den, så skal vi til at lave huller til selve kurven og få sat den på. Og så skal den bare op i al hemmelighed bagefter, sådan, så ikke lige, fordi det kommer til at blive vildt for, så tænker jeg. Men ja, tak fordi I så med i håbelse, men næste gang kommer et afsnit herinde fra min have af. Og indtil da, så må jeg have det som ganske fantastisk. Hej hej.